Hold håbet op. Julen er her, coronarestriktioner til trods. Vi ville allerhelst mødes her i kirken juleaften og høre det budskab, som vi kender så godt, for det skete i de dage. Englene sang på marken, og skøn fra sjæl til sjæl det lød. Englesangen kender ingen grænser, ingen restriktioner. Så lyt med her, for her kommer der en julegudstjeneste til dig. Lad os bede. Vor Gud og skaber, ære vær du for denne julenats glæde, at du i din kærlighed gav os din egen søn. I ham er lyset kommet til verden. For ham bøjer vi os i undren og tilbedelse, og på ham håber vi, når mørket truer med at opsluge os. Himmelske Far, lad din glæde synge i os, så vi tror din kærlighed og skaber fred på jorden og med alle mennesker priser dig, som elsker os, dine skabninger, fra evighed til evighed. Amen.
Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egn var der hyrder, der lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Hold håbet op. Sådan har vi sunget her i kirken i december. Hold håbet op. Han er på vej. Jeg tænker på et ord. Det er tilstedekomst. Jorden er ikke et tomt og gudsforladt sted. Nej, for i aften skal vi fejre, at Gud lod sig føde ind i vores verden. For os, der tror, at det er sandt, at barnet i krybben er Guds søn, er verden fyldt med håb. Fødselsberetningen er billedrig. Maria med det lille Jesusbarn i krybben foran sig. Josef, der står ved hendes side. Rundt om i halvmørket står eller knæler hyrderne. Englene synger, og oven over det hele lyser den klare Betlehemstjerne. Mange kunstnere har gennem tiderne malet billeder af julenat, Rembrandt, Josef de Ribera, Correggio og mange flere. Vores indre julebilleder bygger på de mange fremstillinger, vi har set. Rundt omkring i hjemmene findes der julekryber, små tabloer, som vi stiller frem i december, for os på den måde at fortælle om julenatten. Her i kirken, der har vi spillet krybbespil. I år kunne Hunderup skolen desværre ikke få lov at lave deres krybbespil på grund af de mange restriktioner, men børnehaverne kunne. Vi lavede improviserede krybbespil, og børnene var kære, når de med stor alvor tog rollerne som Maria og Josef, hyrder og engle på sig. Traditionen med krybbespil går langt tilbage. Hundredvis af børn har stået her i kirken, i koret, og været en del af spillet. Hvert år er krybbespillet en gentagelse af fortællingen om Jesu fødsel til glæde for både tilskuerne og de medvirkende. Grundteksten til alle krybbespil, juleevangeliet, er fra Lukas evangeliet. Forfatteren til Lukas evangeliet er meget detaljeret i sin beretning. Først placeres fortællingen i tiden. Det skete i de dage, hvor kejser Augustus udsendte en befaling om, at alle skulle skrives i mandtal. Vi er altså i det Herrens år, det år, som vi kristne kalder for år 0, eller måske år 4,
som nogle forskere vil påpege. Quirinius var statholder i Syrien, selvom han overhovedet ikke har noget med historien at gøre. Og nu hvor tiden er på plads, så får vi stedet udpeget. Det skete i Betlehem, en lille landsby, som ligger cirka 5 kilometer uden for Jerusalem. Så introduceres hovedpersonerne, Maria og Josef, og nu går det stærkt, for Maria skal føde, og det sker. Hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe. En foderkrybbe er et usædvanligt sovested for nyfødte børn, men ingen herberge, ingen kroer eller hoteller havde plads til Maria og Josef, og derfor fødte hun sin søn i en stald, eller i en klippehule, eller i hvert fald et sted, hvor der var nogle dyr og en foderkrybbe. Med inspiration fra de mange malerier og krybbespil bliver fortællingen levende for os. Den varme stald, de rolige dyr, der gumler, oksen, der pruster, og den lille lykkelige familie. Det er en god fortælling at varme sig ved. Det er en glæde, at et nyfødt barn er kommet til verden, omstændighederne til trods. Jesu fødsel var ikke en ønskefødsel for Maria. Og hvis Maria havde fået lov at skrive en fødselsønskeliste, ligesom danske kvinder, der bruger ord som vaginalfødsel, laboravejrtrækning og robosumassage, så havde ordet stald helt sikkert ikke indgået. Det blev sådan for Maria. I den forstand er fortællingen ikke unik. Der er tusindvis af kvinder verden over, som må føde deres børn i grøfter eller på gulvet i jordhytter. Men omstændighederne til trods, børn er gaver, som skænkes os af Gud. Vi kan give os selv mange julegaver, men livet, det kan vi ikke skabe selv. Det skænkes os. Maria blev skænket et barn i stallen i Betlehem. Men først her, i slutningen af vores julefortælling, kommer det egentlig forunderlige. De glæder sig i Jerusalem. Halleluja! Barnet i krybben er ikke hvem som helst. Det er Guds søn. Først skulle det fortælles for markens hyrder. En engel stod pludselig foran dem og forkyndte dem en stor glæde. En frelser er født. Han er Kristus, Herren. Og med et blev himlen et lyshav. Tusindvis af engle lyste op og dalede ned og op og sang, så det var en fryd. De barske hyrder blev blæst bagover af al den herlighed. Og bagefter gik de til stallen i Betlehem og lovpriste barnet. Hver gang vi hører vores julefortælling, hvad enten vi opfører den som krybbespil eller hører den læst op, gentages dramaet. Det er ikke fordi vi er glemsomme, at vi har brug for at høre den igen og igen, men fordi vi har brug for det håb, der rækkes os i fortællingen. Vi lytter til juleevangeliet, fordi vi her finder noget, der er større end os selv. Noget, der rækker ud over vores fatteevne. Noget, der giver os håb. Barnet i krybben er Kristus. Det er forunderligt, at selv hvis der findes så mægtig en Gud, så lader han sig føde som et lille hjælpeløst barn. Han prisgiver sig selv i menneskehænder. Han blev et menneske som os, levede et menneskeliv. Han vedblev at være menneske, også da menneskene brugte deres magt til at klynge ham op på et kors. Hans kærlighed til os var større end kærligheden til sit eget liv. Jeg kender ingen som han. Vi er mange, der forsøger at leve vores liv i kærlighed til vores medmennesker, men gang på gang plumper vi i. Men Guds kærlighed er grænseløs. Han bliver ved med at give og give. Han holder af. Han holder ud. Han holder ved. Hver gang vi hører evangeliet, bliver vi mindet om den ufattelige store kærlighed. Så for os, der tror, at det er sandt, at barnet i krybben er Guds søn,
er verden fyldt med håb. Vi har brug for at høre det igen og igen. Vi har brug for det håb, der rækkes os. Vist findes der mørke, pandemier, støvletramp i øst og fortvivlelse. Men der findes også godhed, skønhed, håb og barmhjertighed. Lyset skinner i mørket, og mørket greb det ikke. Gud vil sejre, for kærligheden er størst. Det lys, der blev tændt den julenat, for så længe, længe siden, det skinner for os. Det oplyser vores jul, så vi har lov at glæde os og leve vores liv med mod. Tag livtag og kæmpe mod sygdom, håbløshed og uretfærdighed. Julens glæde er en varig glæde, der lever i os, hjælper os gennem de strenge tider, frem mod sommeren, frem mod lyset, frem mod håbet. Derfor, ære være Gud i det højeste, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver, en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Thank you.
Lad os bede sammen. Gud, du er verdens lys. Lad det lys, der blev tændt julenat i Betlehem, også lyse for os. Vi takker dig for vores familier og vores børn. Tak for mennesker, vi skal fejre jul med. Vi beder dig, at du vil være nær hos alle dem, der ufrivilligt må sidde alene på denne aften. Trøst og styrk de bange. Vær hos alle, der lider af sygdomme. Vær hos vores sundhedspersonale og alle, der må arbejde denne jul for at sikre os julefred. Mind os dagligt om, at jorden med alt, hvad den rummer, er skabt og villet af dig, og at vi derfor skal bruge jordens ressourcer med omtanke og ansvar for vores medmennesker. Hjælp os til at leve hver dag i tillid til din kærlighed, din nåde og omsorg, og have nok i det. Tak for dåben, hvor i du gør os til dine børn, og for brødet og vinen, hvor du rækker os dig selv. Vær med al øvrighed, vores folketing, dronning Margrethe og hele hendes familie. Vær med kirken her i vores sogn, og den kristne kirke ud over hele jorden. Lad os alle forsamles i et fællesskab om barnet i krybben. Bevar os i håbet og i troen på dit rige. Fader vor, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.